være det ikke den berømte elevrådsformand, der kommer der? Jeg er så stolt af dig, skat. Hej, du siger! Oh, Oscar! Jeg beder dem virkelig undskylde deres mayonnaise. Deres næse. Nej, nej. Stormens øje er julens hjerte. Har du taget stormens øje? Jeg har den ikke. Det rammer, du er nødt til at hjælpe os. Oscar er uskyldig. Jeg synes bare, så noget. Gråbrødrene. Mørkets og lidelsens tilbede. Vi har ikke ret meget tid. Hvis gråbrødrene har krystallen, så vil de gøre alt for at ødelægge det. Oscar og Lucia er stukket af med krystallen. I ved, hvad I skal gøre. Find og få krystallen tilbage. Glædelig jul! Kæft, Ulrik! Jeg har brug for hjælp. Måske min far kan hjælpe. Din far? Farfar? Kom så, hvad venter vi på? Det er de to stopvalgte. Axel, hvad er det? Lucia! Oscar! Der er 4 dage til jul. Du har bragt julen i fare. Lucia, hvad laver du? Julen handler ikke om den der. Eller gaver. Den handler om at være der for hinanden. Du er min bedste ven. Derfor du siger, at jeg ikke må stå op og tisse.